Vi skal prøve at se lidt nærmere på et dobbeltintegral og hvad det er for en størrelse. Og til at gøre det, så skal vi prøve at se på, på det udtryk, der står her. Og helt ud af, jamen, hvad betyder det egentlig? Og det er et integral. Vi kan se, at vi har de her integraltegner. Der er to af dem, så det er et dobbeltintegrale. Og det vil sige, at vi typisk integrerer over et område, i det her tilfælde dA, i stedet for dx eller dy, eller hvad vi nu kunne finde på. Om lidt kommer vi til at se på, hvordan vi kan skrive dA som noget med dx og dy. Og så har vi et område, vi skal tage det her integral henover, og det område, det kalder vi d, og det er defineret ved, at x i anden plus y i anden, det skal være mindre end eller lige med 1. Så det er vores krav til området. Og så må jeg så se, jamen, hvordan kan vi gribe det her an. Det første, vi kan prøve at se på, jamen, det er, hvordan ser det her område ud overhovedet. Så lad os lige prøve at se, om vi kan skitsere det. Så hvis vi tager sådan et normalt koordinatsystem her, med x-koordinater og y-koordinater, så kan vi prøve at plotte det her område ind og se, hvordan det ligger. Hvis man umiddelbart ser på det her, så minder det meget om ligningen for en cirkel, hvor der så bare står r i anden herude i stedet for 1. Så radius i anden, det skal være 1, det vil sige radius må være 1. Så vi kan prøve at skitsere funktionen her som en cirkel, centreret i 0,0. Eller det er ikke funktionen, det er området d. Og området d, det er så alt, hvad der ligger herinde for det her område, fordi vi har et mindre end eller lige med. Så det er det område, vi skal prøve at integrere over. Og den funktion, vi skal integrere, det var det, der stod her. Nemlig 1 minus x i anden minus y i anden. Og det må jeg så se, om vi kan finde en løsning på. Og der er egentlig to måder at gøre det på. Den ene, der laver vi det om til to integraler. Et af x og et af y. Og så prøver vi at gå over området. Og det kan lade sig gøre her. Fordi den her funktion, den opfører sig ret pænt. Altså hvis vi har et eller andet punkt herinde i, jamen sådan kan man gå op til en funktion, der afgrænser det her område d. Og man kan gå ned til en anden funktion. Den kan vi lige tegne grøn, som også afgrænser funktionen her. Så vi kan have en øvre funktion og en nedre funktion, der siger, jamen alt hvad der er inden for det her område, det bliver en del af funktionen. Så lad os kalde den her for g af x, og den anden her kunne vi kalde for f af x. Så det vi egentlig kan prøve at gøre her i første omgang, det er at sige, jamen det her integral vi startede med, det var et v, vi havde her, med at vi har dobbeltintegral over et område d af 1 minus x i anden minus y i anden og så dA. Det vil vi prøve at skrive lidt anderledes, nemlig først som et integral, hvor vi går hen langs x-aksen fra minus 1 til 1. Og så bagefter så skal vi have en idé om, jamen, hvordan de her øvre og nedre grænser ser ud. Og det får jeg faktisk lige som lille opgave, så prøv at skrive et udtryk for, hvordan fx skal se ud i den her boks, og hvordan gx skal se ud i den her boks, fordi det skal jeg bruge for at komme lidt videre med opgaven. Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Hvis vi skal prøve at løse den her opgave med at bestemme fx og gx, så ser vi på den beskrivelse, vi havde af området, altså x i anden plus y i anden, skulle være mindre end eller lige med 1. Og så tager vi glemmer lige den der mindre end del, og siger lige med 1, fordi det er enten den øvre eller den nedre grænse. Og så skal vi se, om vi kan få isoleret y her. Det kan vi godt, vi kan tage x i anden over på den anden side, så vi har 1 minus x i anden. Og det bliver så lige med y i anden, og så for at få y, så har vi plus minus kvadratroden af 1 minus x i anden. Sådan. Så nu har vi et udtryk for y, og så skal vi have en funktion, der hedder f af x.
der var lige den øverste grænse, det vil sige, det er plus, og så kvadratroden af det her, altså så bare kvadratroden af 1 minus x i anden. Sådan her. Og så havde vi, at gx, det så skulle være den nederste del, altså 1 minus x i anden. Så det var de to svar, vi var ude efter her. Jeg kan lige få skrevet dem ind her, det rigtige sted. Så kvadratroden af 1 minus x i anden, og minus kvadratroden af 1 minus x i anden. Så det er vores øvre og nedre grænser. Så det kan vi faktisk skrive ind i integralet hernede. Jeg kan egentlig fortsætte med rød. Så kan vi se, hvad der hører til hvilke integraler. Den nedre grænse, det var her minus kvadratroden af 1 minus x i anden. Og den øvre grænse, det er kvadratroden af 1 minus x i anden. Og så skal vi så have fyldt den funktion ind, vi skal integrere. Det skulle også være til at gøre, fordi det er stadigvæk 1 minus x i anden minus y i anden. Og så er det inderste integral her, det er med hensyn til y, fordi det svarer til, at vi kører op og ned langs sådan en stribe her. Det her. Og det ydre integral, det er med hensyn til x. Hov, jeg fik det ikke skiftet kulør. Så det hele hænger sammen på den her måde. Så hvis vi kan løse det her integral, så har vi en idé om, jamen, hvad bliver det heroppe. Og det burde godt kunne lade sig gøre at løse det, hvis man er lidt ihærdig. Men der er heldigvis en lidt lettere måde at gøre det på. Men der var en idé her med, at man kan tage et dobbeltintegral og splitte op til to enkelte integraler. Hvis man kan finde en funktion, der ligger over området, der skal integreres, og en funktion, der ligger nedenunder området, der skal integreres. Så langt så godt. Men vi kan faktisk gøre det en anelse smartere end det her. Så lad os prøve at se på den tilgang. Og det indebærer, at vi skal skifte til det, man kalder polære koordinater. Polære koordinater. Og polære koordinater, det er en anden måde at beskrive, hvor et eller andet punkt ligger ude i plan. Vi er vant til, at vi har her med x og med y. Men vi kan også godt beskrive det ved hjælp af en eller anden vinkel. Lad os kalde den theta. Og så en eller anden afstand er. Og sammenhængen mellem de her størrelser, det er, at x, den er lige med r gange med cosinus til den her vinkel. Og y er lige med r gange sinus til den her vinkel. Og vi kan også gå den anden vej og sige, jamen theta eller r, det er lige med kvadratroden af x i anden plus y i anden. Finder vi ved at bruge Pythagoras på den trekant, der ligger her. Den trekant her. Og vi kan også finde et udtryk for theta, nemlig at det bliver arcos tangens til, hvad bliver det, y delt med x, og så eventuelt plus pi. Og det er ikke altid, man gør det. Det afhænger af, hvor punktet ligger her. Så det skriver lige på der eventuelt. Den her del skal vi faktisk ikke bruge i opgaven. Men vi kan nemlig bruge den her sammenhæng med at sige, hov, der er noget med x i anden og y i anden, der står heroppe. Det kan vi måske erstatte med noget for r. Vi kan også lige skrive den her lidt om, så vi egentlig bare har r i anden lige med x i anden plus y i anden. Så lad os prøve at tage det oprindelige integral, den her. Hører vi den lige herned. Sætter den fast. Og det kan vi nemlig skrive på en lidt anden måde, hvor det her bliver tydeligere. Integrerer stadigvæk over området d, og så har vi 1 minus, så har vi x i anden plus y i anden med hensyn til dA. Og nu er vi så heldige, at det her størrelse, x i anden plus y i anden, det kender vi også som r i anden. Det vil sige, at vi kan skrive integralet som stadigvæk over området d, og så 1 minus r i anden. Og så integrere det med hensyn til arealet af d, eller et lille arealelement. Så langt så godt. Nu kan vi se, om vi kan splitte det her op til to integraler. Og i stedet for at splitte op i to integraler af henholdsvis x og y, så vil vi splitte op i et integrale for
vinklen theta, og for afstanden r. Altså vi laver integralet over området ved hjælp af de polære koordinater, i stedet for hjælp af de kartesiske koordinater, som vi så på tidligere. Og hvis vi skal beskrive hele det her område, vi havde fat i før, med en cirkel placeret i 0, med en radius på 1, så svarer det til, at vi skal have alle punkterne hele vejen rundt, altså i alle orienteringerne, så theta, den kan gå fra at være 0 og op til at være 2π, og radius, den skal så gå fra at være 0 op til at være 1, sådan her. Fordi vi kan, hvis vi har en eller anden retning her, jamen så kan vi have en radius, der er lille, og vi kan have en, der er større og større, men bliver den større end 1, så ender vi uden for cirklen, så der er det punkt ikke med. Så nu skal vi se, om vi kan skrive det op ved hjælp af de her grænser. Så først så laver vi et integrale for r, og derefter laver vi et integrale for theta. Sådan her. Og hvad har vi mere? Så slutter de her to ting, så går vi tilbage til dA. Og dA skal vi lige have skrevet på en lidt anden måde. Det kommer vi tilbage til. Jeg vil først bede om lige at prøve at fylde grænserne ind på det, der står her for r og for theta for de her to integraler. Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Den opgave, den skulle være lige til at gå til, fordi det er egentlig kun værdierne heroverfra, der skal flyttes ind herover. Så vi kører ned fra 0 med hensyn til r og op til 1, og fra 0 og op til 2π, når vi ser på theta-delen. Så har vi stadigvæk den her funktion inde i midten, vi skulle gøre noget ved, altså 1 minus r i anden. Og så har vi den her dA, som vi skal have skrevet lidt anderledes. Fordi hvis vi prøver at tage et lille udsnit af området her, hvis vi bruger kartesiske koordinater, så har vi x plus dx, det er sidelængden herover, og så har vi y, og så ja, det bliver skrevet lidt knudret her. Den her afstand, det er dx, det er y, der står her, det er x, der står der, afstanden her, det er så dy. Arealet af det her, det er så dA, så det kan vi skrive som dx gange dy. Og spørgsmålet er, om man kan gøre noget tilsvarende i polære koordinater, og det kan man faktisk godt. Så hvis vi nu prøver at tegne det op her, så i polære koordinater, jamen så har vi en radius, der går ud et eller andet sted, og vi har en vinkel. Så vi ender med at få et område, der ser ud på den her måde, sådan cirka, men vi har vinklen her. Så det her, det er ændringen i vinkel. Det her, det er radius. Og det her over, og det stykke her, det er så ændringen i radius. Og hvis man så prøver at finde ud af, hvor stort er det her område her, så kan man se, at det til en grov approximation minder om en firkant, hvor sidelængden hernede, den krumme side, den er givet ved r gange ændringen i vinkel. Hvis vinklen er givet i radianer, så gange med dr. Så sådan her. Så det er et andet udtryk for dA, vi kan arbejde med her. Så det skal vi indsætte herover. Så i stedet for dA, så bruger vi r gange en lille ændring i vinklen, gange en lille ændring i r. Så nu kan vi sætte alt det her sammen, og så får vi vores integral til at se ud på den her måde. Med at vi integrerer over r fra 0 til 1, vi integrerer fra theta fra 0 til 2π. Så langt så godt, så har vi 1 minus r i anden. Det var den oprindelige funktion, vi havde, der skulle integreres. Og så det r, det a. Det skriver vi nu som r gange det theta gange det r. Og nu kan jeg prøve at forsimple lidt på det her. Fordi noget af det, man kan lægge mærke til, det er, at integralet her, der involverer theta, jamen der står ikke noget med theta ind i den her. Så
det kan vi egentlig flytte ud. Så er der egentlig bare står et tal inde i den. Så når vi kommer til at se på 0 til 2 pi af 1 over det theta, og integrerer man den, så ender man med at få 2 pi. Så det inderste integral, det giver os en faktor på 2 pi, og så har vi stadigvæk den her funktion af r, vi skal tage højde for. Så det kommer til at se ud på den her måde, 2 pi, og så fra 0 til 1. Og ganger jeg så ind her, så har jeg r minus r i tredje, integreret med hensyn til r. Og så er det noget med at finde stamfunktioner og sætte ind, og så må vi se, om vi kan finde svaret. Og det kan jeg faktisk lige få lov til at slutte af med her. Så er vi stort set færdige med opgaven. Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Det der skal ske heroppe, vi skal have fundet en stamfunktion til det heroppe, for at vi kan finde værdien her. Og den måde jeg vil gøre det på, det er at sige, at jeg skal finde noget, der differentieret giver r. Når man differentierer med hensyn til r, der kan jeg finde en halv r i anden, det giver det. Og så har jeg noget med minus en fjerdedel r i fjerde, for når jeg differentierer den, så får jeg minus r i tredje. Sådan her. Og så skal jeg sætte r lige 1 ind og r lige 0 ind i det her udtryk. Og så har jeg mit svar. Så hvis vi prøver at sætte det her ind i udtrykket, så på den første plads så har vi en halv. Det er faktisk forkert, jeg brugte en firkantet parentes her. Det bruger jeg kun, når jeg har grænser, der skal sættes på. Så jeg har en halv. Så r sat til 1 gange med 1 i anden minus en fjerdedel. Så har vi 1 i fjerde. Og så minus og så en halv. Og så var det r'et her, der var 0 i anden minus en fjerdedel 0 i fjerde. Og det sidste herovre, det betyder ikke så meget. Så det vi ender op med, det er noget med 2 pi herinde, og så har vi en halv. En halv gange 1 i anden, minus en fjerdedel. Og regner vi alt det her ud, så er en halv minus en fjerdedel, det er en fjerdedel, gange med 2 pi. Det giver pi halve, som gerne skulle være svaret, og altså også det, der skal stå op i det her felt. Og havde vi valgt at gennemføre beregningerne på integralet herop, så skulle jeg meget gerne have fået præcis den samme værdi. Men der kunne godt være et stykke vej, inden vi havde opnået det. Så jeg er i og for sig godt tilfreds med, at vi stoppede her og valgte en anden tilgang til at løse det her integral. Jeg håber, det giver lidt overblik over, hvad et dobbeltintegral egentlig er for en størrelse, og hvordan man kan komme videre med den, når man ser dem.